Hvis du er ekstra miljøbevidst, så vil du helt bestemt synes om den her model. 65% af delene i støvsugeren er produceret med genbrugsplast, og derudover ligger den også i bedste energiklasse. Så du får en model, hvor miljøet er i fokus. Den leverer naturligvis en god ydelse. På hårdt gulv ligger den i bedste energiklasse, og via det indbyggede HEPA-filter sørger den for at filtrere luften til det bedste niveau på skalaen for støvemission. Når du ser på den, så er størrelsen forholdsvis stor, dog uden at være alt for stor. Den vejer 6,94 kg, som er lidt over middel. Det er dog stadig ikke mere, end den let kan tages med rundt i huset, selv hvis du har flere etager. Du får en ret stor arbejdsradius på hele 12 meter, når du lægger ledning og slangelængde sammen. Motoren er på kun 700 watt i alt, som er lavt nok til, at den placeres i bedste energiklasse på skalaen. Når der støvsuges på tæpper, så gør den det til næstbedste niveau, og som nævnt, så ligger den i bedste klasse, når det kommer til rengøring på hårdt gulv. Modellen er udstyret med et vaskbar HEPA-filter, som sikrer, at al luft, som kommer ud af maskinen, er renset for mere end 99% af alle støvpartikler. Derudover er den også godt bygget og dermed utroligt tæt, så samlet set ligger den i bedste niveau på skalaen for støvmission. Så hvis der er allergi i familien, så er det her måske en, du skal overveje. Du får to mundstykker med fra start, så du er godt dækket, uanset hvilken type gulv du har i husstanden. Du får et traditionelt kombimundstykke, som kan bruges til både tæpper og hårde gulve. Og så får du et parketmundstykke, som er med til at hjælpe rengøringen på hårde gulve. Håndtaget er med teleskopudtræk, så det er let for dig at justere længden til det niveau, som du føler er behageligt for dig. Du får også det mest nødvendige tilbehør med fra start. Her har du et 3-1-mundstykke, som kan bruges som både børste, fuge og møbelmundstykke. Der følger en lille holder med, så du kan have det placeret på slangen, hvis du ønsker det. Posen er på 3,5 liter, som er mere eller mindre gennemsnittet for støvsuger og sammenlignet med andre maskiner. Justeringen af sugestyrken sker på hoveddelen, hvor du via den store drejeknap ret let kan justere niveauet. Alle hjulene er lavet i blødt gummi, som til dels beskytter dit gulv, men også dæmper lyden, når du kører igennem huset med den. Alt i alt en god, alsidig støvsuger, og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.